Hej og velkommen til endnu en omgang GameTest. Og selvfølgelig har vi også denne gang set på masser af spændende spil for dig. Lad os starte med Pokémon. Coromon, som Victor har set på. Man kan virkelig godt mærke, at generationen, der vokser op med Pokémon, er dem, der laver spil nu. Jeg har spillet Coromon de seneste par uger, og ærligt talt er jeg virkelig ikke imponeret. Jeg elsker Pokémon. Det er nok det første spil, jeg spillede, og det er nok det spil, jeg bliver ved med at købe ind i resten af mit liv. Er det fordi, det er specielt godt? Nej, det har nok ikke været siden Gold. Men det er Coromon faktisk også et bevis på. Du bor sammen med den enlige mor, og bliver nu sendt på din vej ud for at møde en professor, der introducerer dig for en verden af monstre, som du kan tæmme. Han lærer dig vælge mellem tre forskellige, så du kan starte din rejse som battle researcher. Men på din vej møder du en gruppe farverige mennesker, som på den ene eller anden måde forsøger at overtage verden eller høste de kræfter, som de 114 Coromons besidder. Det er pinligt, hvor meget copy-paste der har været over den her historie, og jeg krummede tæer hvert sekund, den fortsat. Jeg kan ikke engang se det som en homage, et lille kløgtigt nik til det fortidige. Nej, det er så slemt, at jeg ikke forstår, hvordan det kan være opstået. Historien er, hvad den er. Men det er gameplayet fandme også. Bare med andre navne og prædikater. Det mest originale er leveling-systemet. For når din Coromon stiger i level, er der den klassiske overordnede fordeling af stats. Men de har også potential level, hvor du selv får 3 point at fordele. Men ikke nok med det. Din egen karakter kan også stige i level. Men hvad det gør, forklarer spillet faktisk ikke rigtigt, og det har ikke vist sig at gøre en indflydelse indtil videre. Når det så er sagt, virker resten håbløst. Ingen shared XP, vildt mange random encounters og intet sine karakterer. Selv diverse designs på Coromons virker trivielt og uden et decideret tema, som vi så hos både Pokémon og Digimon. Og ja, jeg sammenligner det med de to spil, der har næsten 40 år i branchen til sammen. Hvorfor? Fordi Coromon selv bedte om det. Jeg har foragt for det her spil, og det har virkelig været en kamp at sætte sig ned med det. For spillet fungerer. Der er ikke engang nogen skøre boks, som kunne få det til at trække på smilebåndene. Men spillet har seriøst ingen sjæl, og selv der, hvor det kunne eksekvere på blandt musik og artstyle, er det inspirationsløst og uden charme. Helt ærligt. Musikken er træls, og designet er intetsigende. Okay, det var måske også en tand for meget. Ikke alle spil er en femmer, men lige i det her tilfælde, lige Coromons tilfælde, så er det sgu minus et. Det her, det føles som et læs kul, der bliver hældt ud over din sofa. Det er bare beskidt. Det respekterer ikke spillet som en genre, det respekterer ikke fans, og det respekterer ikke franchises. Jeg hader det her, og jeg har siddet med det i 6 timer, og det er 6 timer, jeg aldrig får igen. Minus 1, hvis det kunne lade sig gøre. Vi ser på grafikken. Fynd havde lyst til at genopleve et tidligere populært indslag, nemlig Allan gider ikke. For Allan gider ikke særlig mange ting, og bestemt ikke Road Maintenance Simulator. Eller bedre kendt som Straßenmeisterei Simulator her på GameTest. Ja, man kan kun bære en af Nej, jamen de er jo også tunge. Ja, de er mega tunge. Ja. Så. Nå. Kan man ikke køre dem på trillebøger? Er det ikke lettere? Jeg tror kun, den kan have... Det man kalder en glad trillebør. Hvor mange kan man have den der på? Det er åbenbart ikke... Jo, det er dem der. Men dem kan man ikke smide på trillebør. Jo, det kan man godt. Nå. Der var noget, du kunne se. Ja, se. Der var noget, kunne jeg godt finde ud af. Så. Whoop! Wheelbarrow. Så fik vi lige et trofæ. Det er der dejligt. Åh, jeg kom til at lukke det der. Ja, stil så den trillebør. Ja, så trillebør. Ja. Og så, hvordan fløj de selv derovre? Ja, de fløj selv derovre, ja. Det er fandme smart. Det er ens... Det må være, der må være magneter i. Det må være.
Men altså, som man kan se, det er sådan en, det er jo en rigtig simulator, altså man bare simulerer vejarbejde. Det er ikke noget, der er ikke noget management aspekt i det her. Altså for farming simulator for eksempel, der skal man holde styr på sin økonomi og alt muligt. Det skal man ikke have. Her skal man bare gøre det, det bliver sagt. Spare arbejde. Men med det her i dag, der genoplever vi jo en gammel serie, som Christian Bach startede, og så også endte med i samme episode, tror jeg. Jeg tror, den kun fik én episode. Allan gider ikke, og i dag gider Allan ikke. Road Maintenance Simulator. Jeg tænder for det rigtige, sådan der. Ja, det er smart at gøre det her, så kører de indenom. Jeg bare kører på cykelstien. Ja, det vil være godt. Kan vi ikke gøre det? Se om de gør det. Nu skal vi have den her. Men de står allerede og venter. Det er vindigt. Man kan ikke køre ned med trillebånd. Der er da ikke sat noget op endnu. De skal da ikke holde allerede. For satan da. Men det er jo et tysk spil, så... Det hedder normalt hedder det ikke Road Maintenance Simulator. Det hedder det Straßenmeisterei Simulator. Som jo er meget mere lyrisk end det engelske navn. Ja, det bliver mere barnsk. Det kunne jeg godt være tænkt mig, hvad sådan en, der hedder det. Ja. Er det ikke spændende? Jo, det har jeg oplevet noget. Det kan få meget tid til at gå med at åbne og lukke den der. Ja, det er spændende. Hvad laver han? Oh. Nå, jeg er da sikret, så vil jeg selvfølgelig køre igennem. Det kan lige være. Hvad fanden? Nej, hvad får din tæer? Hvad krammer dem der? Det går da virkelig galt, det der. Jeg overfører ham her. Men jeg tror kun, man kan have tre ting på trillebøren. Nå. Det er sikkert arbejdssikkerhedsmæssige årsager. Ja, det er det da. Det kan virkelig godt gå galt, hvis man har fire. Jeg kan godt lide, det er en glad trillebøren, når han kører med den. Den hopper og danser. Ej, hvad var det? Nu forsvandt den sgu da. Du må ikke køre den ind under. Okay. Sådan der. Lønforhøjelse, kan jeg se. Alt det der. Ej, hvad er det? Ej. Nå, så kan vi lige sikre, at den stadig har et arbejde, hvis vi kører nogle af dem dernede. Man kan godt køre ind i andre biler. Hvad gør det? Nu kommer der selvfølgelig ikke nogen. Kører jeg ind i en bil? Der kommer en. Hvor er der en? Nej, for fanden. Nej, hvad skete der? Skal vi prøve at finde en mere? Ja, det skal vi. Ja, der kommer en. Der kommer en frivillig lige der. Ja. Han lader sig på tiden, og brænder sig op igen. Ja. Det er en væltepind. Ligesom det der børnelegetræ, der varmer op igen. Ja, lige nøjagtigt. Skal du så lægge det hele på plads? Yep. Nej. Det er livet for kort til. For helvede. Altså, Nej. Altså, en glad trillebør på plads. Nå ja. Hoppe. Oh. Ej, den skal sætte ordentligt. Den skal væk. Og der kan du se, at det affald, jeg har samlet på vejen. Nå. Det er også en opgave, hvor man skal rundt og samle affald. Ja. Det er jo da et dræbende job. Altså, jeg synes, det er udmærket... Det er godt lavet. Det er godt lavet, og det er en udmærket simulation. Og det er også fedt, at den hjælper en så meget med, hvad man skal gøre. Fordi i nogle simulationsspil er det tit sådan, du får at vide, du skal gøre det og det. Mm. Og så kan man ikke se, hvad man kan interagere med. Og så prøver man alle mulige ting. Man prøver at trykke her og der. Ja. Og man ved ikke, hvad tingene hedder, man samler op og sådan noget. Det er jo logisk. Ja, altså det er meget, meget, altså det er meget låst, den her oplevelse. Altså man kan kun gøre de ting, den beder om og sådan noget. Jamen det er også nok for nogle mennesker. Ja, altså det er jo hyggeligt nok. Den skal vi lave, fordi det skal man ikke. Vi skal ikke læse noget, eller noget som helst. Nå. Det er spændende, er det ikke? Jo, det er virkelig noget, der sætter ens fantasi i gang. Ja. Så siger jeg tak. Tak for denne gang, Allan. Mission completed. Det var da en hyggelig tur. Ja, men det var da interessant. Dagens highlight var nok trillebøren. Den glade trillebøren. Den glade trillebøren. Ja, det var fint. Ja. Jeg må godt tænke mig at se ham, der kører. Det får man ikke lov til. Ja, kan jo. Kan man jo, der var han. Nej, nu kører han galt. Det går galt. Der er han. Han er en rigtig vejarbejder. Hvor skal den? Nu er du på den, hva'? Åh nej, den skal helt vildt langt væk. Prøv at se på kortet. Okay, det gider jeg ikke. Den sidder vi. Den sidder vi til.
Kan man sætte den tilbage på lastbilen? Det kan man ikke. Nej. Ja, gå nu bare hen med den. Nej. Ikke alt i brøv. Okay, kan man lave sådan en skæv en? Det kan man nok ikke. Kan du ikke. Det kan du ikke. Ja. Det er tysk kvalitetsarbejde, eller også er det ikke noget. Ja, det kører bare. Nå. Jamen så ender vi med de her fantastiske billeder her. Vi har stadigvæk lidt vej at spraypainte, så vi siger tak for denne gang. Ja, det går lystigt. Jan har glædet sig utrolig meget til Rune Factory 5, så lad os da se, om det kunne leve op til forventningerne. Rune Factory 5, det er mit første bekendtskab med den her serie, så jeg må gå glip af noget, uden at kende de fire tidligere. Umiddelbart ikke, da hvert spil har sin egen historie. Jeg spillede Harvest Moon til Super Nintendo i sin tid og puttede rigtig mange timer deri. Rune Factory 5 er lige udkommet for nyligt, og lad os se, om det har noget at byde på i junglen mellem alle de andre farming-spil, der er. Det har nogle lækre RPG-elementer. Alt hvad man laver giver XP til en bestemt skill, magi eller færdighed. Og så får man overordnet XP til sin karakter, så han eller hun bliver stærkere. Jeg elsker at blive belønnet for bare at spille spillet. Tag et våben på, og du bliver stærkere, jo mere du bruger det. Og det samme med magi og høste og plante osv. osv. Jo mere du gør tingene, jo bedre bliver du til det. Der er så mange ting at lave, så mange våben at lege med, og det samme med magi. Du kan lave møbler ved at samle træer i jern, du kan lave mad ved at samle en masse ingredienser, og når du planter ting i din mark, kan man analysere jorden og få et hint om kvaliteten af dine afgrøder, og du kan opgradere dine våben osv. osv. Det virker til at have så meget potentiale, men hold nu op. Stop, stop, det er så massivt overvældende. Og ja, lad os vende tilbage til det om lidt. Historien kan jeg kun sige begrænset om, man vågner op, uden helt at vide, hvem man er, og redder en pige i nød. Man kommer tilbage til byen, hvor man får lov at tilslutte sig organisationen Seed, hvor man kan stige i rang, få større status ved at lave missioner og løbe ærner osv. Desværre synes jeg, det fejler meget på det her område, når det gælder missioner. Missionerne er lidt diffuse, og man får ofte at vide, hvor de begynder, og så skal man selv regne resten ud, indtil de skal afleveres. Nogle gange skal du sove, før du faktisk kan komme videre, men det fortæller spillet ikke. Jeg har mistet overblikket over, mange timer jeg har brugt, og for at vende tilbage til alle de ting, der er at lave, så er det så ekstremt overvældende. Og selv efter så mange timer, så føles det alligevel, som om jeg slet ikke har lavet noget fremgang i spillet og historien. For mig var det enormt svært at finde et fokus. Jeg løb ind i området, hvor det lignede, der var en dungeon, som jeg ikke havde adgang til. Det var nok et område, der skulle låses op for senere. Alting tager så lang tid, det bliver en smule repetitivt. Men også med en underlig form for belønningssystem, som alligevel motiverer dig til at lave mere, fordi du på samme tid får levels. Det er et rigtig hyggeligt spil, man kan fordybe sig i. Man kan fange monstre og senere gøre dem stærkere, men det kræver så, at man har en monsterfarm, som det heller ikke lige fortælles, hvordan man får, eller også kommer det først senere. Man kan opbygge tillid til alle indbyggere i byen, og det ser også ud til, at man kan tage nogle af dem med ud som et medlem til ens party på mission osv. Og der er sikkert også andre funktioner ved at få deres tillid levet op. Men det er så forvirrende, og jeg er en smule i tvivl om, hvordan det fungerer, eller det er som om, at mange ting tager længe om at nå frem til at låse op, eller bare få en forklaring på, hvordan det virker. Når jeg endelig lavede spring fremad i historien, føles det mest som en tilfældighed. Men jeg manglede en tydeligere rød tråd igennem det hele. Følte meget af tiden, jeg var overladt til mig selv. Alle de gode idéer, jeg så i spillet, virkede til at falde til jorden, jo flere timer jeg puttede i. Jeg tror dog, at hvis det er, at man har en god mængde tålmodighed, kan lide JRPG, Harvest Moon, Animal Crossing-genren, så er der meget at give sig til i Rune Factory 5. Desværre blev det bare alt for overvældende for mig. Det her spil, jeg så gerne ville kunne lide,
blev bare så uoverskueligt, desværre. Mangler du et sjovt spil, du kan spille med vennerne? Ja, så har jeg måske fundet lige det rigtige for dig. Se med, når jeg sammen med Føn og Victor spiller Lumberhill. Jamen, velkommen. Vi skal kigge lidt på Lumberhill i dag, som er et multiplayer-spil. Man kan også spille det enkeltvis, eller for sig selv, men det er ikke så langt fra så sjovt, som når man er flere. Man kan også spille det online, men det er altså det fedeste, det er at sidde, ligesom vi gør nu, og spille det. Om det er sjovt, at flere finder ud af lige om lidt. Ja, det er nok lidt kaotisk, men det går ud på, at der er nogle opgaver, som man kan se nederst til venstre. Ligesom nu, så skal man redde nogle får, og i alt er der også tre slags opgaver, og det er at redde nogle dyr. Det kan være får, det kan være pandaer, dinosaurer, alt muligt. Men, og så er der en anden opgave, det er at samle træ. Og så er der nogle, hvor man skal fiske. Og det er stort set det går ud på. Det, afhængig af verden, så ser det lidt forskelligt ud. Altså, om det nu er får eller fisk, eller hvad det nu kunne være. Men i princippet er det samme hele vejen igennem. Men i og med, at der rent faktisk er de der mest tre opgaver, altså redde nogle dyr, samle træ og fiske, så kan det også blive meget ensformigt ret hurtigt, især når man spiller alene. Her kan man bygge en bro, hvis man smider træ ind i de der mellemrum, der går. Hvorfor er det, Peter Pan går med så meget swagger på, så han sådan rigtig sådan slot på, han har? Fordi han er så buff, han kan ikke gå på en måde. Nej! Nej, jeg stod et sted, hvor træet spawner, så ville jeg bare kylde op i luften. Det skal vi lade være med at gøre. Har du så siddet og spillet det alene? Ja, det har jeg. Uden føn? Ja. Okay, hvor fedt har det været? Det har ikke været super fedt, vil jeg sige. fordi man får stadig samme mængde point, uanset hvor mange man er. Og det har faktisk været lidt svært, vil jeg sige. Men stjernerne bruger man faktisk til at låse op for flere verdener, så det er egentlig rimelig vigtigt, at man også får nogle. Kan jeg slå dig hjem? Ja, det kan jeg. Lad være. Ej. Vi har allerede en stjerne, så. Ja. Okay, nu prøver jeg en sidste gang den her elevator. Så. Yes! Sådan der. Ja, vi har masser af tid nu. Snakker du om det? Det tror jeg, vi har et ja, du har halvanden minut. Mange pandaer mangler vi? Vi mangler to pandaer. Vi mangler bare vores. Jamen, hvem har øksen? Der ligger jeg økser over det ene. Du kan bare tage den igen. Det er sådan en orange prik. En den orange er her til prik. Højre. Den er her, hvor jeg står. Som ikke er en lampe. Ah, der. Så mangler vi kun en. Samle bambus. Kom så, Victor. Samle bambusen ind, Føn. Nå, ja. For helvede da. Jeg bliver ved med det. Ja, også at de der skærme, de forklarer lidt, hvordan man kan fange dem der. De små triceratops, dem kan man altså også bare samle op. Okay. Men man kan også lokke dem, så får man nogle flere ind. Og man lokker med dragefrugt, så ja. Det er nærmest ud til. Ja. Okay. Det ved alle jo. Og deres mor lokker man, altså den store, lokker man ved at tage de små op, og så prøver hun at dræbe en, fordi man stjæler hendes babyer. Man bliver godt nok kyle langt. Nej, den smider også bare de små væk. Den er fuldstændig ligeglad med de andre babyer. Jeg har ikke mærket til, at man kan sagtens slå de små ihjel, men du må ikke tage dem. Så er det der grænsen går for morgen. Jamen, har du set, hvordan hun bare pløjer igennem dem? Ej, der er ikke meget mercy. Men vi har allerede tre stjerner. Ja, vi behøver os det. Ja, men vi kan jo godt prøve. Ja. Der er også noget, der hedder 12+. Hvad laver I? Fynd, er der noget, der hedder 12+? Kan man få ekstra mere end 12? Nej. Er du sikker? Når jeg er der her, så kan man ikke engang få 12. Så det Jeg synes, det virkede sjovt, men det igen, jeg synes, jeg har kun prøvet det i multiplayer. Ja. Ej, men det er også sjovt, når man er sammen, og det bliver sjovere og sjovere, jo flere man er. Ja. Men det er også helt klart multiplayer, og i længden bliver det måske lidt Men selvom de ting, man skal lave, er simple, så skal man holde styr på ret mange ting samtidig. Ja. Og det er det, der gør det sjovt. Ja.
Så det er da en anbefaling. Ja. Ja. Nu har vi vist set rigeligt til Føn for i dag. Men han kommer altså lige én gang mere. Så er det også os sidste gang, det lover jeg. Han har nemlig set på MLB The Show 22. Speedo. Den amerikanske baseballliga MLB er nok den af de store amerikanske ligaer, der er sværest at sælge i Europa. Hvor basket, ishockey og amerikansk fodbold efterhånden er veletableret et eller andet sted i danskernes tv-pakke, så er baseball stadigvæk lidt mere obskurt. Men det skal ikke holde os fra at prøve det nye MLB The Show 22. Det er min mål. Mange steder i verden der foretrækker man variationer af denne sport. Og uanset om det er cricket, softball eller god gammel rundbold, så handler de alle sammen om det samme. Man skal slå til en bold, og så er der nogen, der skal løbe meget hurtigt. Road to the Show er fedt, fordi det går hurtigt. Man styrer sin selvlavede karakter, og så er det bare kamp efter kamp, hvor man kun spiller de sekvenser, hvor man selv er i aktion. Det vil sige, når man er outfielder og bolden kommer ind til retning, eller hvis det er ens tur til at slå til bolden. Alt andet, som man ikke er involveret i, simuleres. Det går selvfølgelig lidt på bekostning af atmosfæren, når kampene skrider frem så hurtigt, men det giver også en lidt bedre form for progression, da baseball, ligesom for eksempel også ishockey og NBA, jo har rigtig, rigtig mange kampe i løbet af en sæson. He'll circle the bases, and they boost their lead. It's 4-0 to the plate. En spiller bliver direkte bedre og boostet igennem de aktioner, som man laver på banen. Og det er faktisk sådan, jeg helst vil have det i sportssimulationer. Ellers kan man primært gøre sit spiller bedre ved at give ham nyt grej, som man kan unlocke via Diamond Dynasty, som er den velkendte online-del, hvor man kan samle spillerkort og bygge sit eget hold. Lidt ligesom man kender det fra NBA 2K eller FIFA. En spiller kan også blive bedre igennem træning, hvor man enten opgraderer sine færdigheder ved at vælge noget fra menuen, eller igennem nogle minispil. Swing and a high fly ball. That one out towards left center field, way back there and gone. Noget helt nyt er, at man kan spille 2 mod 2 eller 3 mod 3 online, hvor hver spiller har sine opgaver, så den ene pitcher og de andre to styrer ind- og outfield-spillerne. Det er sjovt. Problemet er bare, hvis man spiller mod tilfældige spillere, så bliver kampen aldrig spillet færdigt, da kampen ikke fortsættes, når der er en spiller, der forlader spillet. Over to Albies, and he'll be safe at first. Gameplaymæssigt er det både sjovt at spille i en fast position og at styre hele holdet. Men især når man spiller på en bestemt position, så er spillet meget fastlåst, og det kunne godt tåle til at blive meget mere frit. For eksempel når man skal fange en bold, der bliver slået højt op i luften, så skal man bare placere sig rigtigt under bolden, og så griber man den. Der er ikke noget element af timing eller andre tilfældigheder. I mean, watching him track balls to the outfield, it is beautiful. And that one pulled down by Jimenez. Pitching og hitting er underholdende nok til, at man kan spille i længere tid, og det indeholder masser af challenges, hvor man for eksempel skal pitche tre spillere ud, eller ikke må tillade point. Så alt det er rigtig fint, men der er stadig alt for meget, der føles for gammeldags og for klodset i MLB The Show. Og spillet har brug for større forandringer for at komme i nærheden af de rigtig gode sportssimulationer. Out to short. On to first. For de her taler vi ikke om småfejl, som for eksempel at den samme tutorial popper op om og om igen. Vi taler om den manglende variation i animationer ved home runs for eksempel, hvor det tit bare er den samme animation, der bliver udløst hver eneste gang. Eller også den almindelige franchise mode, som også har brug for større opdatering. For eksempel så er kontraktforhandlingerne ret meningsløse, da spillernes interesse i at skrive under ikke forandrer sig, uanset hvor fornærmende ringe kontrakttilbuddet er. Spillet er en god simulation af sporten, og det er der også blevet opdateret ordentligt igennem.
men spillene føles mere som opdateringer end helt nye spil. Jeg har da efterhånden lært reglerne i baseball, så det er da altid noget. And a pitch. Now this one's well hit, way back there, on its way and out of here. Grand slam. He powers that one out to left. That's his third home run of the game. Det var desværre alt, vi havde på programmet for i dag. Men du kan jo følge os på de sociale medier, eller gå ind på vores YouTube-kanal, hvor vi hedder GameTest Danmark. Vi ses!